drenge, hvorfor I her ikke gjort, som en flyttekasse kan komme til. Den må jeg hellere få sluppen ind. Hej venner, jeg beklager det dårlige lys. Jeg er lige ude på det nye, ude på Kufsminden, den nye afdeling, og reparerer og lige fjerner nogle sten. Men jeg tænker, at jeg lige vil svare på en kommentar, jeg har fået på en af mine videoer, hvor at jeg sidder og ordner CD'er og får at vide, at der ikke er til evne til mere. Jo! Der er evne til mere, og jeg kan mere. Jeg kan så meget og blive så bedre siden sidst, at jeg er på vej videre. Jeg skal til møde igen med kommunen, men jeg ved bare ikke lige, hvornår. Og det skal I selvfølgelig nok høre om, når det er, jeg ved noget mere om det. Men planen er, at jeg var til møde med min kommune her i april. Og de siger, at jeg skal bare have lidt mere udgang og have lidt mere lov til noget mere. Nu må jeg gå fra og til på arbejde, og når jeg så er færdig med det, så er vi allerede i gang med at søge om en udgang, så jeg kan gå noget mere rundt. Så det kører faktisk pisse godt. Og nu går jeg lige og samler sten op, fordi de skulle fjernes fra det nye sted, og det er hårdt. Så ja. Men her var lige en hurtig opdatering for mig. Hey venner, så sidder jeg om i vores have. Vi har lige fået lavet et nyt bed og sådan noget. Jeg ligger lige og tager sol, imens at jeg læser en bog. Det er planen i dag indtil videre. Jeg tænker faktisk også lige, at vi skal snakke med min kære kæreste her senere. Så ja, men det er planen, og nu er klokken ved at være de 17, og jeg skal have piller lige om lidt. Og vi skal have noget lammesteg eller sådan et eller andet i den dur, men nu vil jeg i hvert fald lige bruge timerne på det her. Og jeg tænker, at jeg vil ud af døren nu. Jeg tænker lige hurtigt, at jeg finder min taske. Og får gjort mig klar, så jeg kan komme på arbejde. Der ligger heldigvis de fleste af tingene i fra sidst. Jeg pakkede, så ja. Jeg vil pakke tingene og komme afsted.
Så er vi på vej på arbejde, både tasker, det hele er pakket, så... Det skulle lige lukke. Jeg gad ikke, det stod åbent. Vi går altid ind i det klokken om morgenen eller om aftenen. Kedsomhed gang to. Så sådan en gang kraftigt ved at være lukket ned. Der er kommet en dyk væk af afdelingen. Eller er det, så... Ja. Og så er det sgu fyre af dem. Jeg kunne filme derovre, fordi vi har bare gået sammen med stenen, så... Hej venner. Ja, jeg har sat mit hår lidt op i en sjov farve, eller knold lige nu. Men jeg er ved at rense mit ansigt. Klokken er de 22.10, vil jeg sige. Jeg har ikke filmet så meget, siden jeg kom hjem, fordi jeg har slappet af, sendt live, rullet smøger og så videre. Og har egentlig bare hygget mig og slappet af herhjemme. Men nu vil jeg til at gøre mig klar til at gå i seng. I morgen er det onsdag, og så tænker jeg ikke, at jeg vil gøre andet end at slutte bloggen af med det her nu. At lige lægge en ansigtsmask og se de fortabte piger. Så ja, det er i hvert fald min plan indtil nu. Og så må vi se, hvad der kommer til at ske, når jeg starter mit kamera og vil lave en blog til. Nu er det lige, hvilken ansigtsmask vi skal gå med. Vi tager... Den her. Den ligger lige på. Og jeg har renset mit ansigt. Bare lige sådan. Jeg har lige renset det, før jeg smidt den her på. Jeg har lige været nede og få min natmedicin, så det kører jo godt. Hvis jeg overhovedet kan finde ud af at sætte den her ordentligt på. Den er jo lidt krøllet. Nå venner, jeg kan se, at der ikke er flere. Jeg tror ikke, der er flere afsnit af De Fortabte Piger. Så i stedet for har jeg en anden beboer her tidligere i dag, vi gik og snakkede. Hvor han fortæller et program på DR TV2 Play om et helvede til børnehjem. Det tænker jeg 10 gange heller lige, når jeg vil ind og se. Det synes jeg lå meget spændende. Hej venner. Der kommer ikke til at ske mere i den her blog. Jeg håber trods alt, I har nydt det, jeg har lavet i den her blog. Og jeg blev færdig med min grønne væg over på arbejdet. Jeg kunne ikke filme det, da jeg ikke har nok plads på min telefon eller mit kamera. Jeg er i gang med at ordne problemet. Men ellers så ses vi i hvert fald i min næste video. Og min Instagram, det vil stå i efter det her er snakket, så står min Instagram og TikTok og så videre, mine sociale medier, de står sidst i videoen, og ellers så står det som sædvanligt altid nede i beskrivelsen. Så ses vi næste gang. Hej hej.